Nu har I spillet den allerførste kamp her til stævne. Hvordan gik det? Det gik rigtig godt. Vi vandt 14-8. Og vi spillede rigtig godt sammen. Hvad giver sådan et stævne som det her? Hvad tror I, det kommer til at give holdet? Sådan et godt fællesskab, og man kommer til at kende hinanden meget bedre. Og hvordan kommer det så til at gå jer? Jeg tror, det kommer til at gå os rigtig fint. Det handler bare om at have det sjovt, så jeg tror, vi får det rigtig godt her. Hvem er det, I har med her? Kan I prøve at holde ham op? Det er vores maskot, der hedder Bobby. Han har lige mistet 2 øjne i går, men det går nok. Hvad betyder han for jer? Han betyder et verdensting. Han er vores gode maskot. Nogle gange siger vi, at vi ikke kan vinde uden ham. Men det kan vi altså ikke. Så. Han er altid bag vores mål. Kom mod målet igen! I hvert fald for det meste. Kom Emma mod mål! Så er han bag vores mål, når det er, at vi spiller. Så håber vi, at det går meget godt.